Her er en masse dejlig slik, og som I kan se her foran, så koster sådan slik her i Danmark 9,90 kr. For 100 gram. Det samme slik fra den samme leverandør koster over i Sverige, det må være den vej, ikke? Kun 5,95 kr. Og som jeg har fået det fortalt, så er det alene sukkerafgifterne, de danske sukkerafgifter, der gør forskellen på de her to tal, der står på de her kort her. Så lad det være afsættet for at tage en diskussion omkring det danske skattesystem, hvis vi virkelig kunne starte helt forfra og fjerne alt, hvad der ligger nu, og så bygge det op igen. Vil man så gøre det på samme måde, eller vil man gøre nogle ting anderledes? Til at tage den debat, der har vi Christian Ingemann, som er direktør i Dansk Erhverv, Nadim Farooq, som er folketingsmedlem lidt endnu for det radikale venstre. Nadim genopstiller ikke, så han er ikke en af dem, der er i fare for at ryge ud grundet partiets ikke så gode positioner i meningsmålingerne lige nu. Så håber vi også, at om 3 minutter får jeg et cue hernede fra, der kommer også Jeppe Kofod, som jo er lokal kending her på øen og sidder i Europaparlamentet for Socialdemokraterne, til at tage del i debatten. Men vi går frisk videre og starter debatten, og så må Jeppe hoppe til, så snart han er her. Christian, vil du ikke lægge ud? Fordi I har jo lavet den her fine... slikbar her, ikke? Og I kan ikke alle sammen læse, hvad der står, men der er nogle gode elementer her. Der er noget dækningsafgift, der er noget road pricing hernede, der er noget svulmeafgift, der er noget moms, pensionsafkastskat, registreringsafgift, topskat, formueskat. Altså, er det en god blanding, som du vil kaste over, hvis det var? Ja, måske for at spise, men ser vi på det danske skattesystem, så kan vi sige lidt forenklet, at der trænger til netop en forenkling af systemet. Det er sådan, at hver gang man finder et hul i skattesystemet, så prøver man at lukke det hul. Men selvfølgelig så får vi nogle nye huller, som så skal lukkes. Og derfor så er vi i Dansk Erhverv, har vi arbejdet på at få en mere enkel skattepolitik i Danmark. Og vi har en række konkrete forslag, og jeg vil lige gå nogle af dem igennem. Vi ser meget gerne, at topskatten kommer ned. Der kan altid være diskussion om, når vi skal have skattelettelser, som skal ske i bunden, i midten eller i toppen. Men al forskning viser, at gør man det i toppen, så bliver der skabt flere arbejdspladser og mere vækst. Så i Dansk Erhverv går vi ind for, at man først og fremmest letter skatten i toppen. Så ser vi også gerne, at selskabsskatten den sænkes til 19% i løbet af de næste 5 års tid. Og netop her i forbindelse med folketingsvalget, så har der været forslag om, at man skal fastfryse, hvad det hedder, selskabsskatten. Det synes vi er en overordentlig dårlig idé. Fordi blandt de ting, udenlandske virksomheder ser på, når man skal etablere sig i Danmark og skabe arbejdspladser i Danmark, det er selskabsskatten. Den betyder rigtig meget, især i et land som Danmark, hvor omkostningsniveauet i hele taget er meget højt for at drive virksomheden. Så ser vi også gerne, at der sker en momsafløftning på restaurationsydelser. Tidligere har det også været ønske på hotelydelse, men det har vi fået igennem. Det betyder, at går man ind og har en overnatning, jamen så kunne man ikke tidligere afløfte momsen for den overnatning. Og tilsvarende skal vi også gerne have, at man kan gøre det på restaurationssiden, sådan så man kan skabe lidt mere omsætning i restaurationsbranchen. Så er der punktafgifter. Det er sådan, at grænsefølsomme varer, ikke mindst sådan slik her, det er billigere at køre syd for grænsen, og det betyder, at der er en masse danskere, der pendler syd for grænsen og kører ikke mindst slik og andre ting med hjem. Og det går ud over dansk detailhandel, så derfor vil vi gerne have punktafgifterne ned på de her varer i Danmark. Og så er der energiafgifter. Det er sådan, at hvis man er tomatproducent, så kan man trække en stor del af den energi fra, man bruger på at opvarme sit drivhus og sørge for, at de her tomater de bliver røde og modne. Men hvis man til gengæld har sommerhus eller hotelværelse, og har en turistboende i det, og man så opvarmer det hotelværelse, det sommerhus, velkommen til Jeppe, så skal man ikke trække det fra. Og vi vil altså gerne ligestille turister med tomater. Ser vi lidt på afgifterne, så er det et helt kapitel i sig selv. Der findes i dag 40 love, der handler om afgifter, og hver lov har en masse underafdelinger. Og nu vil jeg lige nævne bare et par af de afgifter, der findes. Ser vi for eksempel på nødafgiften, der har man en afgift per nød. Men det vi ikke skal have løgn, så er man også afgift for hakkede mandler, hele mandler, mandler med skal, mandler uden skal. Man har afgift på nødder, der er sure, mandler, der er søde. Jeg kunne næsten blive ved. Så har man også en teafgift på
Og den giver et proveny, det vil sige en indtægt til staten på 10 millioner kroner. Vi ved, at for T-sælgere, at man bruger op til en mandedag per måned på at registrere det her. Så det er ekstremt dyrt for virksomheden i forhold til det proveny, det giver skattemæssigt. Så er der også en kaffeafgift, eller kaffeerstatningsafgift. Vi har jo ikke rigtig haft kaffeerstatning i landet siden 45. Så er der en glødepæreafgift, og så er der også den svulmeafgift, som moderaterne snakkede om før. En svulmeafgift, det er, når noget udvider sig, når det kommer ud af en dåse. Det kan være barberskum, og det kan være, når der er blevet sådan et stykke slik her, så bliver det større, når det bliver produceret. Så det er der altså også afgift på. Så der er rigtig mange afgifter, og derfor kan man også sige, måske lidt polemisk, måske vi skulle have den selvangivelse, som komikergruppen Linje 3 introducerede i 70'erne. Den havde tre punkter. Den hed 1. Hvor mange penge har du? 2. Hvor du gemt dem henne? 3. Hvornår kan vi komme og hente dem? Ja. Det var indledningen for mig. Der er en opgave, den ligger på dit bord, Nadim. I skal have saneret nogle afgifter, nogle tossede afgifter. Hvad tænker du om det? Jo, altså, jeg er både idealist og realist. Det vil sige, som idealist, så går jeg ind for, at vi skal forbedre skattesystemet. Det skal gøres mere enkelt. Det skal være forudsigeligt, gennemsigtigt, og det skal være attraktivt i forhold til, at vi gerne vil have flere i arbejde, og det skal kunne betale sig at arbejde, og sådan nogle ting. Jeg er også realist i den forstand, at vi kan ikke få alle ting på en gang. Det er ligesom de der kinder, ikke, og alle tre ønsker. Og det har noget at gøre med, at der er sådan ofte tre ting, som vi politikere forholder os til, når det er, at vi skal lave skattereformer. Det ene er, at skattesystemet skal gøres mere konkurrencedygtigt. Det er noget med, at det skal kunne betale sig at arbejde, og skal kunne betale sig at investere og sådan nogle ting. Det er det ene. Det andet er, at vi skal tage nogle fordelingshensyn. Vi skal have nogle sociale hensyn, det vil sige, at skattesystemet skal bruges til at omfordele, sådan at vi løfter i bunden. Det tredje hensyn, det er et fiskalt argument. Og det handler om, at der skal krasses nogle penge ind til skattefar, har fået til opgave at krasse nogle penge ind til vores store velfærdssystem. Og det, der så ofte sker, det er noget, vi politikere ikke ønsker at snakke så meget om. Så det er også en skriftestol, det her. Jeg stiller jo heller ikke op. Så. Det er, at når vi så har gennemført en skattereform, når vi gennemfører skattereformen i sene nattetimer, så sidder vi og siger, okay, vi mangler så 1 milliard mere. Nu mangler vi 800 millioner mere. Hvor kan vi gå ind og skrue op og ned? Og så når vi så går ud og præsenterer det for offentligheden, så siger vi nogle gange, ja, altså formålet med det her, det var sundhed, og det var noget med noget grænsehandel, og der var nogle forskellige ting. Men mange gange så handler det om, at vi skal have et bestemt proveny i kassen. Det der så gør, og det fiskale argument, det vil sige argumentet om flest mulige penge i statskassen, i hvert fald de penge, som vi ligesom har bundet os op på, det vinder som regel oftest. De senere år er der kommet større fokus på konkurrencekraften, og det er jeg personligt rigtig glad for. Den her regering har sammen med flertal af partierne i Christiansborg vægtet konkurrencehensynene ret højt, og det tror jeg også, I også kvitterer for. Men der er så to ting, der så taber som regel. Det er retssikkerheden inden for skattesystemet. Det er jeg personligt meget ked af, men det er måske ikke en debat, der er så sådan, vildt højt på strå lige i øjeblikket. Men okay, retssikkerheden taber, det er noget lort, men det sker. Det andet er, at forudsigeligheden og enkelheden, det taber også, fordi vi hele tiden skal ind og skrue på de andre kriterier. Så hvis vi skulle gentænke skattesystemet, så ville det være det man kalder et dualt skattesystem, todelt i den forstand, at der skal lavere skat på kapital, fordi kapital render hurtigere end mennesker. Kapital flytter sig hurtigere. Og så et lidt højere, en lidt højere skat på arbejde, men dog ikke så højt, at det ikke kan betale sig at arbejde. Og det skal så være kompatibel i forhold til at få vores velfærdssamfund til at køre rundt. Så man kan sige, at der er mange parametre. Hvis jeg nu skal være lidt mere folkelig, det var sådan mere den radikale, langhårede introduktion, så vil jeg sige, at vi har så sagt, at vi gerne vil have lavere topskat. Og det har vi sagt, fordi at det er spørgsmål om, at højere topskat er med til at bremse investeringer, er med til at hæmme arbejdsdelingen i vores samfund, med til at hæmme produktiviteten,
er med til at gøre det sværere at tiltrække de kloge hoveder. Det er med til at hæmme, at vi arbejder flere timer. Det er med til at hæmme, at vi kaster os ud i at gøre karriere for alvor, og så videre, og så videre. Argumenterne for en lavere topskat tårner os op. Og med vil vi også gerne have, at det bedre skal kunne betale sig et arbejde, og derfor skal der være højere fradrag i bunden af indkomstskalaen. Det er nogle af de mere sexede ting. Det er dem, der finder vej til avisernes spalter. Men så er der en ting, som man næsten aldrig hører om. Og det er noget, Radikale har talt om, men det er ikke noget, vi sådan har lagt op til. Men det er noget, vi er åbne over for at snakke om. Det er kapitalbeskatningen. Den skal være enklere, og den skal ikke være så hård, som den er. Og så nogen tænker, jamen kapitalbeskatningen, hvad er ham den radikale ude på? Hvorfor er det så vigtigt? Jo, fordi at en høj kapitalbeskatning er med til at underminere investeringslysten, investeringsklimaet i Danmark, og det er med til også at bremse iværksætteri. Det er en af de ting, som man ikke hører så meget om, heller ikke i valgkampen, men det vil jeg gerne bringe ind nu. Tak. Jeppe, i den her valgkamp, der kører lige nu, der er der jo flere partier, der er kommet på banen med forslag på skatteområdet. Radikale omkring topskat og flytte over på fast ejendom. Venstre har lanceret i går en erhvervsskattereform for 2,5 milliarder. I har været forbavsende stille i den her valgkamp, når det handler om skat. Er det fordi, I synes, systemet er perfekt? Nej, det tror jeg, ingen synes, at det er perfekt. Men jeg tror, jeg vil sige en ting først, det er, at vi behøver jo ikke at øge skatterne i Danmark, faktisk. Tværtimod, så er noget af det vigtigste, som jeg ser det, det er at lave et skattesystem, som sikrer, at alle betaler den skat, de skal. Og hvis man gør det, så kan vi altså også få finansieret rigtig meget mere via vores skat. Altså, jeg siger det på den måde, fordi vi diskuterer lidt et dansk skattesystem, sådan isoleret Danmark, 5,5 millioner mennesker og vores eget lille land. Men sandheden er jo, at vi kan ikke lave et ordentligt skattesystem i Danmark, uden vi har et stærkt internationalt samarbejde omkring skat også. Altså, og noget helt fundamentalt er eksempelvis fuldstændig gennemsigtighed i, hvordan kapitalstrømme er og hvor ejerforhold er af virksomheder. Det er rigtig, rigtig vigtigt, så man sikrer, at når man er en virksomhed i Danmark eksempelvis, en stor international virksomhed, som har flere afdelinger i mange lande, så svarer man selvfølgelig også skat af det, man har indtjening, omsætning osv. i Danmark. Det er rigtig vigtigt. Fordi hvis vi, og pointen er her jo, at vi har fået en international økonomi, men vi tænker stadigvæk meget nationalt i forhold til vores skattesystems indretning, og det synes jeg er en udfordring. Og hvis vi ikke gør det, så vil vi bare langsomt se, at vores skattesystem, eller vores skatter som sådan, de presset mod bunden. Vi kan bare tage selskabsskatten, hvis man ser det over flere årtier, så er den jo faldet meget markant, og i realiteten vil den nok ende på nul, hvis ikke man laver noget samarbejde omkring det område, der tror jeg, vi kan være lidt uenige. Men altså, jeg synes jo, at et selskab selvfølgelig skal svare skat af det overskud, man har, og det provokerer mig rigtig meget, og specielt for mange små og mellemstore virksomheder, som jo i Danmark har en indtjening, og de skal betale selskabsskat af det, hvorimod at selskaber med mange afdelinger, de overfører så via fri bevægelighed af kapital deres overskud til et land, hvor man måske betaler 0 kroner i skat, som i Luxembourg eksempelvis, eller til skattely. Så egentlig vil jeg sige, den gode nyhed er, vi behøver ikke at øge skatterne i Danmark overhovedet. Vi kan faktisk sænke nogle af skatterne på arbejde, det synes jeg vil være fint, hvis vi sikrer, at virksomheder og rige borgere faktisk betaler skat efter de samme regler som alle os andre. EU har jo regnet på det her, faktisk. Og det kom frem, at hele den her skatteunddragelse og også transfer pricing, den måde det internationale kapitalbevægelser er indrettet på, så man undgår at betale skat, det koster det europæiske samfund 7.500 milliarder kroner om året. Og så er der nogen, der vil stille spørgsmål i tallene måske, men det er sådan til kommissionens egen tal. Det svarer til 15.000 kroner per EU-borger per år, bliver der skatteunddraget for af store selskaber, rige borgere. Og derfor vil jeg sige, at hvis jeg skulle indrette et skattesystem, så vil jeg sikre, for eksempel, at det er klart og tydeligt, hvem der ejer et selskab. I dag, jeg tror det er 67% af selskaberne i Europa, der kan man ikke identificere den reelle ejer af selskabet. Typisk er det en eller anden skuffeselskab på Cayman Islands eller sådan noget, det ender at være en reelle ejer, fordi man unddrager sig skat den vej rundt. Så jeg prøver at gøre det lidt kort, jeg vil sige, som europaparlamentariker, der provokerer det mig rigtig meget, at vi ser
at den internationale kapitalstrøm og økonomi, den er ved at udhule, at alle betaler skat efter samme regler. En grundlæggende retfærdighedsfølelse hos mig, den er provokeret, og derfor vil jeg gerne indrette et skattesystem, hvor at også de store selskaber, rige borgere, betaler skat i det samfund, hvor de bor. Så når man bor i Danmark, så skal man betale skat i Danmark af den indkomst, man har, uanset om den indkomst er genereret, øvrigt også i Luxembourg, eller hvor man har sin bankkonti. Så jeg vil sige, hvis jeg skulle starte fra scratch, så er der lave nogle transparens omkring de her ting, og så kan vi sikre, at vi kan svare skat af der, hvor vi har vores indtjening. Christian, du markerede lige for en bemærkning. Ja, jamen, der er ikke noget at klappe af overhovedet. Altså, det der at sige til det her, jeg bemærkede, og jeg bliver også træt, når jeg hører det der. Jeg bemærkede, at du sagde, at som alle os andre, altså, siger du dermed, at fordi man er et stort selskab, man er velhavende, så snyder man og ikke betaler det, som vi andre gør. Altså, vi lige skal huske på, at der er nogle love og regler. Og så er det godt være, at de her love og regler skal laves om. Det vil jeg gerne, kan man sige, imødekomme dig med. At der er noget usikkerhed omkring transfer pricing med videre. Men der er altså de regler, der er. Og de regler overholder virksomheder og borgerne, uanset om man tjener penge eller ikke tjener penge. Og jeg synes et eller andet sted, at du også lige skal have med, at det er ikke en dårlig ting at være en stor multinational virksomhed. Rigtig mange store multinational virksomheder skaber job. Og når der er job, så er der skatteindtægter gennem de lønninger, der bliver udbetalt. Så jeg synes måske, at det er en lille smule ensidigt at fokusere så meget på det, når vi snakker skattesystemet. Jeg synes, det er lige så vigtigt at se på, hvad det er, skat har udviklet sig til de seneste år. Det udvikler sig til at være en enhed, som mistænkeliggør borgeren, som har ret til at møde op på bogpælen. De har større myndighed end politiet til at gå ind på folks private bogpæl og banke på og sige, er der sort arbejde, er alting i orden. De stopper folk på vejen, bare de kører dyre biler for at tjekke, om ting er i orden. Så hele den her mistænkeliggørelse, der er omkring, om hvorvidt borgeren ønsker at betale skat, den skal vi også have gjort op med. Ja, Nadim, kort okay. Bemærkning. Jeg vil gerne følge op her i forhold til det med retssikkerheden. Fordi, som jeg sagde før, så er retssikkerheden blevet sortepir i forbindelse med stort set alle skattereformer de senere år. Og jeg tror, grunden til, at jeg er rigtig glad for, at du tager det op. Det er rigtig vigtigt, at erhvervslivet ikke kun fokuserer på sådan erhvervsskatterne kun, men også tager del i den debat omkring retssikkerhed, og det vil jeg gerne kvittere for. Ikke fordi jeg siger, at det gør erhvervslivet ikke, men det er en ret vigtig stemme, der er her. Fordi retssikkerhed, skal man tænke på, man skal ikke bare krybe hen i hjørnet og sige, nok godt det ikke var mig, der blev mistænkeliggjort af skat denne gang. Det var nogle af de andre. Men sådan kan vi alle sammen blive ramt. Og det er boligejere, og det er alle mulige andre. Så spørgsmålet, hvem har ansvaret? Jamen, det er ikke embedsmænd, det er først og fremmest os politikere. Vi politikere har ikke, og det er igen skriftestolen, de seneste 20 år har vi stille og roligt lavet retssikkerheden lide, mens andre ting ligesom har været prioriteret højt. Og der skal vi ligesom altså have vendt det her om. Jeg mener faktisk konkret, at retssikkerhed bør være et af de parametre, som hver gang der er et skatteforslag, eller skattet vedtagelse i Folketinget, så skal man ind og teste for, jamen, hvordan går det så med retssikkerheden i det her forslag. Fordi der tror jeg faktisk, at rigtig mange boligejere, selvfølgelig, det er ikke fordi, at boligejerne ligefrem står og inviterer til højere boligskatter eller noget. Ja, det er helt radikalt, hva'? Vi siger i hvert fald, at det skal følge lønudviklingen. Nej, men det står jeg fuldstændig på mål for. Det jeg så siger, det skal vi også tage. Det jeg bare siger, det er, jeg tror rigtig mange boligejere, der mener, at hvis det var gennemskueligt, den måde, som boligskatten blev beregnet på og blev forvaltet på, så vil villigheden til at betale skatten være højere, end den er i dag, fordi det virker så vilkårligt og så tilfældigt. Det er det ene, og så vil jeg lige kommentere på, jeg er helt med på, at der skal være en fairness fra de store virksomheder og multinationale virksomheder, og det er vi fuldstændig enige omkring. Jeg mener bare ikke det her med, altså, og skattely, der står vi skulder og tuller. Jeg mener faktisk, den vigtigere problemstilling er faktisk, hvordan vi får tiltrukket flere store virksomheder til Danmark. Og dermed får, altså, hvordan vi forbedrer vores investeringsklima. Fordi hvis man ser på, hvor meget, altså, det jeg gerne vil slå på trummen for nu, der er mange budskaber, der kan komme fra en radikal mund, men det vigtigste budskab er, se på virksomhedens samlede værditilvækst for et samfund. Ikke kun på selskabsskatten, men se på den samlede værditilvækst, samlede vækstbidrag til et samfund. Og der vil man se, at det er, jamen, 10 folk større. Og det, jeg mener med det er, jo flere virksomheder, der finder det attraktivt at komme til Danmark og lokalisere sig her og lægge nogle investeringer her, jo færre vi kan forhindre i at overvise til ikke at rejse ud, men at lægge investeringer her. Flere arbejdspladser i den private sektor, der mangler det.
og det, vi får også flere medarbejdere, der betaler skat osv., og vi bliver en rigere nation og har mere til at fordele velfærden. Husk det nu, det er i forhold til virksomhedens værditilvækst, vi skal sætte i gang, og det er den vigtigste problemstilling og udfordring, vi står overfor. Hvis det var et kort svar, Nadim, så kommer den her debat til at køre til en gang i morgen formiddag. Jeppe, du har også lige markeret, det skal du lige have lov til. To ting. For det første, jeg er helt enig i, at retssikkerheden skal være i orden, og det tror jeg ikke, vi kan være uenige om. Så bare i svar til det, du siger. Altså, jeg vil sige på den måde her, at jamen, i Danmark, der skal en virksomhed, vi tager den lokale grillbar herover, lave sit årsregnskab, ikke? Og det, der skal man have også nogle forpligtelser til at indgive tallene og så videre, og man kan kontrollere fra myndighedernes side, hvad den virksomhed har haft af omsætning og overskud og så videre. Ikke? Det er et krav, vi kender til danske virksomheder. Når det er en stor multinationalt selskab, så kan de så lave et årsregnskab, der dækker så alle landene. Ikke? Og dermed kan man ikke se altid, hvad det er for en indtjening og profit, altså de har i det enkelte lande, og så kan man på den måde, det selskab kan sælge ydelser mellem deres afdelinger, hvad det nu gør, og få overskud bragt derhen til det land eller det skattely, hvor man betaler 0 kroner i skat. Jeg kan ikke forstå, hvis man er dansk erhverv eller hvilken som helst anden erhvervsorganisation, som forsvarer de mange små og mellemstore virksomheder, der skal man jo sikre, at de store konkurrerer på lige vilkår og ikke har nogen særlige rettigheder til at få en kæmpe skatterabat, som almindelige små og mellemstore virksomheder ikke har i Danmark, fordi de ikke har en konto i et skattely et eller andet sted i verden. Og derfor så for mig at se, Så bør vi, synes jeg, erhvervslivet og også politikerne gå sammen om at sikre, at det her med skatteunddragelse og skattely, det bliver lukket en gang for alle. Det kræver i EU for eksempel, at vi laver nogle regler om, at man kan se, hvem der er den decideret ejer af et selskab. Det kræver, at vi har for eksempel automatisk informationsudveksling med Schweiz. Vi har lige aftalt, EU og Schweiz har lavet en aftale om, at fra 2018, så skal Schweiz komme med oplysninger om, hvilke danske borgere og andre EU-borgere, som har konti i Schweiz, fordi hvis de har indtjening i Schweiz og bor i Danmark, så skal de selvfølgelig betale skat af den indtjening, og det sker ikke altid i dag. Så nogle ting er vigtige, og derfor så synes jeg, det er en fælles kamp for lige vilkår, konkurrencevilkår, i stedet for at sige, jamen vi skal ikke gøre noget ved den her internationale skatteunddragelse. Det mener jeg er en kæmpe fejl. Vi styrker danske virksomheder, hvis vi gør noget ved det her, for så konkurrerer man på mere lige vilkår. Men nu røg vi jo meget hurtigt op på den helt store ideologiske klinge, ikke? Fordi jeg kunne ikke forestille mig, at der var nogle af jer to politikere, for hvem at det var politisk hjerteblod, at der findes to afgifter på nødder. Både dem med skal og dem uden skal. Altså jeg kan ikke se det store, sådan den store socialdemokratiske værdikamp i det. Altså hvis man nu i stedet for at starte herop med at løse skatteproblemerne, startede hernede med det, som, hvor jeg tror, at de fleste vil sige, hvorfor har man de der forskellige afgifter? Altså, hvis I skulle blande jeres eget skattesystem selv fra bunden af, jeg tror, der var ingen af jer, der ville vælge skatten på erstatningskaffe, for eksempel. Altså, hvorfor har man ikke set initiativer til at sådan skattesanere helt nede fra det der, som jo, jeg kunne forestille mig, at provenyet er relativt begrænset, men samtidig, som Christian også siger, så giver det jo et kæmpe administrativt bøvl for virksomheden, der skal sørge for, at de nu også overholder, at der er svaret den rette svulmeafgift. Altså, Jeppe, hvorfor starter man ikke dernede? Jamen, det synes jeg er et godt forslag. At nu er Nadim, der er ham, der har været skatteordfører i mange år, han kan jo nok svare på, hvorfor det så ikke er sket. Men ja, det er da et godt forslag, så længe man sikrer, Hvis det er provenyneutralt, altså man får det samme proveny ind i statskassen, så kan man sagtens lave sit skatteafgiftssystem om, så det er mere enkelt og mere klart, hvad formålet er med det. Det har jeg intet imod, og vi bør måske i virkeligheden lave nogle større skattereformer og afgiftsreformer i Danmark, sådan så vi gør de ting her. Men som Nadim jo forklarede før, så er det fordi, man sidder der på Christiansborg, og så finder man ud af, at man skal gøre et eller andet ved sundheden, eller hvad det nu er, og så finder man, og i realiteten handler det måske om at dække en anden udgiftspost på finanserne til noget helt andet. Ikke? Så gerne lave en omfattende og grundlæggende skatte- og afgiftsreform, hvor man gør det simplere og enklere, men med samme proveny til staten. Det er jo det, der er vigtigt. Hvad siger du, Nadim? Jo, og tak fordi jeg måtte svare på det. Det var også et mest sexet spørgsmål, jeg kunne svare på. Nej, men du er allerede godt i gang. Det, der sker, det er, at hver parti rent faktisk har nogle prioriteter i en skatteforhandling. Og det er sjældent, der er et parti, der kommer og siger, vi satser hele baduljen på en sanering. Fordi der er andre mere folkelige ting og mere ting, som man skal give til baglandet.
og det sjældne parti tror op på det. Så man kan sige, at det vigtigste, vi kan gøre for regelsaneringen og sikre en neutralitet i forhold til nogle af de her ting, det er rent faktisk at sige og på tværs af partiskel blive enige om, at det er også noget, vi skal vægte højt. Og her kan vi jo starte. Her er vi jo meget, meget enige. Og det er jeres opgave at holde os til ilden på. Prøv at høre her. Det skal I ikke gøre til debatemne. I kan diskutere, om det skal være højere eller lavere selskabsskat og andre ting. Det skal I også nok give os besøg på. Men når det handler om sanering på de her områder, som jo giver stort varmetab for samfundsøkonomien. Men det er godt, at vi får nogle penge ind. Dem taber erhvervslivet jo, som er en del af samfundet. Derudover kommer der varmetab, fordi det er så bureaukratisk og så bøvlet osv. Det er derfor en af de dumme skatter, kan man sige. Ikke? Og der skal vi blive bedre til på Christiansborg at sige, prøv at høre, her går vi sammen om at sige, her skal vi skattesanere. Må jeg sige, det er også en af grunden til, at regeringen har spillet ud med, at der skal bruges et par 100 millioner på det område, hvor erhvervslivet også selv melder ind på, hvad det er, der er mest skadeligt for jer. Men er det ikke, at nu, når der så er åbner sig nogle vinduer, når der har jo været, hvad hedder det, vækstpakkeforhandlinger alle forår med den nuværende regering ved magten, er I så gode nok i erhvervslivet til ikke at, altså faktisk ligesom politikerne lader lidt forblinde, at de fancy skattelettelser, altså selskabsskat, det er sgu en, der sælger godt hos jeres medlemmer og kapitalskat og så videre, men de der totalt usexede bøvlede skatter, som man måske ikke får nogen flot kappe for at have afskaffet, altså er I gode nok til at presse på for, at de også ryger væk? Det synes jeg, vi kan selvfølgelig altid blive bedre, ligesom politikerne også kan. Men altså, tager vi sådan noget som sukkerafgiften og fedtafgiften, som det jo rent faktisk lykkedes, og der vil vi også gerne kvittere for den nuværende regering for et super godt samarbejde omkring det. Det blev dels afskaffet og dels ikke indfaset, og det var meget, meget vigtigt. Så det er et eksempel på noget, der er relativt usikset, men afsindelig vigtigt i forhold til både omkostninger med administration og så også grænsehandel. Ikke? Mm. Så jeg synes, det lyder super, at kan man se på det her som en samlet pakke. Og så har vi ikke et problem med, at provenyet til staten bliver det samme, fordi vi går også ind for velfærdssamfundet, vi går også ind for uddannelse, vi går også ind for sundhed. Men hvis vi ved at samle det, kan gøre sådan, at provenyet bliver det samme, samtidig med, at virksomheden har mindre administrativ bøvl, så er det en win-win. Så det vil vi gerne kvittere for. Nu har du nævnt flere gange det der med den sene nattetime i finanslovsforhandlingerne. Jeg har dækket nogle stykker efterhånden. Og det man jo kan se også, det er jo, at når der lige pludselig popper sådan en ny afgift op, så har den som regel en eller anden meget værdipolitisk overtone af en eller anden art. Det, et af de partier, der skal lægge stemmer til finansloven, har lige sagt, at vi skal have et eller andet for et eller andet. Og så får man så det i form af en afgift, som man så går ud og markedsfører. Se, vi slog et slag for folkesundheden eller et eller andet andet. Altså, vil det være en løsning simpelthen at have færre håndtag at skrue på? Og siden der var, altså vi er nede på at have måske 5 hovedskatter eller sådan et eller andet. Ellers så bliver de misbrugt i de der novembernætter i stengangen på Finansministeriet. Hvad siger du, Nadim? Det lyder godt som en teoretisk øvelse. Det tror jeg bare ikke fungerer i praksis. Mm. Altså, det tror jeg på, at du skal ikke undervurdere politikernes lyst til at have hele arsenalet åbent. Nej, men altså, jeg tror bare ikke, det kan lade sig gøre. Jeg tror mere, det handler om, og det er frit efter hukommelsen, det jeg siger, citerer Marianne Hjelved for, fordi jeg er så bange for, at mit håndtasken ikke kommer til at ramme hovedet op. Men hun sagde i forbindelse med afskaffelsen af fedt og sukker, vi tror ikke helt på, at vi kan bruge afgift- og skattevåbnet instrumentet til at gøre folk sundere. I hvert fald kan man sige, at vi har nået det, vi nu kunne, og derudover så handler det mere om nogle fiskale argumenter. Det er mere oplysningskampagner og det personlige ansvar, der skal til. Og det synes jeg faktisk meget rammende sagt. Og det er jeg fuldstændig med på, at politikere bør i hvert fald i højere grad afskrive sig og frivilligt. Jeg tror ikke, vi kan lave et eller andet figur, ikke? At bruge afgifts- og skatteinstrumentet til at prøve at lave noget formynderisk på sundhedsområdet eller så videre. Det vi så i radikale gerne vil slå på trummen for, det er at sige, at et skattesystem også skal beskatte ressourcebelastningen, altså noget grønt, men på sundhedsområdet eller på nogle af de andre områder, det tror vi ikke rigtig på. Altså, ja, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi er helt enige. Altså, man kan sige, at en tobaksafgift er jo både vigtig for sundheden, fordi
og det er også vigtigt for samfundsøkonomien, kan man sige, som du ved, fordi så mange bliver syge af at ryge, som belaster vores sundhedsvæsen og koster mange penge. Så der er en reel omkostning ved den type afgift, eller ved den type forbrug jo ikke indregnet i prisen, medmindre man laver en høj afgift på tobak eksempelvis. Så jeg synes, det er vigtigt, at man selvfølgelig tager stilling til det her, og så laver man nogle afgifter på områder, hvor det er nødvendigt. Og det er det på tobak, så der vil jeg ikke begynde at sætte afgiften ned. Det ved jeg godt, der er noget grænsehandelsproblematik. Det er så en anden diskussion. Men jeg synes generelt set, når vi taler om det her, så er jeg lidt uenig i, at det personlige ansvar. Lad os nu antage, at der ikke var nogen afgifter på tobak, og så skulle folk selv sådan animeres til at holde op med at ryge. Altså det, jeg tror, det virker afgiftvåbnet også, at det er lidt dyrere at købe tobak. Det er også et signal om, at det er stærkt sundhedsskadeligt, og det belaster vores offentlige sundhedsudgifter, og folk dør for tidligt osv. Ja, Nadim, du er markeret igen. Ja, bare et kort svar, så op til dig at tro på en radikal, men kort svar. Men det er bare lige for at præcisere, det er ikke fordi, jeg siger, at der ikke skal være afgifter på cigaretter eller noget. Jeg siger bare, at vi kan ikke komme meget længere den vej, siger jeg så, og alligevel har jeg lige været med til at forhandle en afskaffelse af reklameafgiften baseret på højere cigaretafgifter. Jeg siger bare, det jeg bare siger, det er, og det er igen pragmatisk, hvor er det, vi så kan finde nogle løsninger. Og der var industrien faktisk med på at lave de højere cigaretafgifter. De er faktisk inviteret nærmest til det. Og det er jo igen den der dialog med erhvervslivet. Og der tænker vi bare, i forhold til de her to under, der er det altså bedre at få reklameafgiften væk. Og det er bare for at sige, at jeg tror bare ikke, vi kan nå markant mere på det her med sundhed og sådan nogle ting. Der vil jeg hellere ind på en grøn beskatning på nogle områder, som også samfundsøkonomisk giver mening. Hvad tænker du om det der krydsfelt, Christian, mellem at der på den ene side er nogle samfundsmæssige mål, som man gerne vil nå, vi vil gerne gøre folk sundere, og der er et af instrumenterne bruge afgifter, og så det, at man gerne vil have et enkelt skattesystem. Altså, man kommer vel aldrig over for den helt perfekte model, sådan som I måske kunne ønske. Nej, men jeg er sådan set enig med det, Jeppe siger. Hvis en pakke cigaretter koster 5 kroner, så er der sikkert flere, der vil købe den, hvis den koster 100 kroner. Så selvfølgelig har det en vis effekt. Men vi er også nødt til ligesom at trække stregen eller grænsen til sted, fordi vi er altså også et åbent, demokratisk samfund. Og jeg mener ikke, at lovgiver skal regulere for, hvor meget slik folk vil spise, hvor meget sodavand de vil drikke. Altså, så skal man måske se på en anden reguleringsmekanisme i forhold til hvordan man bruger vores sundhedsvæsen. Man kunne måske overveje, er det okay, man ryger, når man lige bliver opereret for kræft? Altså, er det okay, man ikke møder op, når man står til en operation? Er der nogle andre ting, hvor man også kan sige, der er et kæmpe provenytab, som man så kunne regulere på anden måde, ikke? Men det, jeg egentlig godt kunne tænke mig lige, jeg håber ikke, jeg foregriber begivenheden, når jeg nævner det, men der blev nævnt boligskatten før. Og jeg ved jo, Nadim, at i dit parti, som jo på mange måder har en udmærket skattepolitik, der går jo ind for, at man skal se på boligskatten. Og principielt har du et interessant synspunkt, fordi skal man flytte skat, eller skal man putte skattebyrden fra noget aktivt, det vil sige, vi arbejder, vi foretager os noget over på noget passivt i form af noget bolig. Det kan da godt være en principielt sund tanke i. Men jeg er bare nødt til at sige, at hver eneste gang, at man snakker boligskat, boligafgifter, så bliver folk nervøse. Og når folk bliver nervøse, så holder de hænderne i lommen. De bruger ikke så mange penge. Og det, der får det opsving, vi ser, der ved at komme i gang nu, til for alvor at accelerere, det er privatforbruget. Det er privatforbruget, der i åbne økonomier driver opsving. Så derfor skal I simpelthen holde fingrene væk fra alt, der med boligbeskatning et godt stykke ud i fremtiden. Fordi begynder man at rumstere med det, så bliver folk nervøse, og så bruger de ikke penge. Og så er det en ond cirkel, vi sætter i gang. Det er bare et godt råd at sige med erhvervslivets øjne. Det skulle næsten have lov til lige at kommentere. Jamen, det var sådan nærmest talt ud af min mund næsten kun den sidste, fordi at det er også derfor, vi venter til efter 2020 med at lade boligskatterne, ejendomsværdiskatten, stige med lønudviklingen. Det er en marginal udvikling, og hver krone bruger vi på at lette skatten på arbejde. Og der ligger også noget ideologisk i det, at vi hellere vil have, at folk så at sige bliver rigere, eller bliver mere, får flere penge ved at få en skatterabat, når det handler om arbejde i forhold til boliger. Men jeg vil gerne, altså, det er ikke fordi, at vi vil ind og brandbeskatte boliger overhovedet, på ingen måde. Det handler om, at den rabat, der har været på altså det skattestop, det har også været med til at give et mere volatil boligmarked, som svinger mere og mere. Vi vil gerne have mere stabilt boligmarked, og jeg tror faktisk, at langt de fleste boligejere ønsker et mere stabilt boligmarked, plus et boligmarked, eller et boligbeskatning, hvor retssikkerheden bliver vægtet højere. Det jeg tror, provokerer rigtig mange mennesker i øjeblikket, det er, at de kan gennemskue boligbeskatningen. Og det skal det jo så om.
Jeppe, der har I jo været sådan relativt stille i den her valgkamp. Der var en vittig sjæl, der sagde, at Bjarne Corydon var blevet udnævnt til Morten Østergaard ordfører. At hver eneste gang Morten Østergaard kom ud og sagde et eller andet omkring skatten, så sagde Bjarne Corydon, det er Morten Østergaard i sin gode ret til at mene, underforstået, der kommer intet til at ske her. Altså, det vil ikke en mulighed at opretholde status quo. Altså, hele den diskussion omkring, hvorvidt det kan betale sig at arbejde, er vel kommet for at blive, spørger jeg dig om. Og så vil jeg sige, at hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål hernede blandt tilhørende, så tager jeg gerne nogle spørgsmål, når Jeppe han har svaret færdigt. Nej, altså for det første, så det er lidt farligt her, men jeg er enig med Christian i, at det er vigtigt, at i en tid, hvor vi begynder at se et opsving i vores samfund og privatforbruget, som har ligget meget lavt i mange år på grund af den finanskrisen, begynder at komme i gang, så er det nok ikke klogt at skabe usikkerhed omkring folks private økonomi ved at sige, at man laver nogle skatteomlægninger på den måde. Men når det er sagt, så vil jeg sige, pointen om, at når man laver en arbejdsindsats, indkomstskatten, den vil jeg også gerne have ned. Fordi det er jo vigtigt, at man bliver belønnet for det. Jeg vil så sige, men igen, så må vi jo finde nogle andre indtægter til vores velfærdssamfund. Og der synes jeg jo så, at man burde beskatte kapital hårdere. Ikke i Danmark, men mere internationalt. Fordi dem, der ejer kapital, boliger, men også fri kapital, hvis man ser på deres investeringer, og hvad de får, når de så tjener på deres investeringer, og hvad de får reelt beskatniveau, så ligger det jo meget langt under, hvad man betaler i indkomstskat. Og jeg synes, det er uretfærdigt, at fordi man har rigtig meget kapital, så skal man af ens indtjening, afkast af ens kapital, så skal man betale en meget lille skat. Hvorimod, når man går på arbejde hver dag, ikke, så skal man måske betale 50% af sin lønindkomst i skat, og måske kun 10% af sin kapitalindkomst eller sådan noget. Så derfor så går jeg sådan set ind for, og det, der må vi nødt til at lave nogle internationale samarbejde omkring det, at vi får kapitalbeskatten op. Også fordi det her, det er med til at eksplodere vores ulighed i vores samfund på dem, der ejer kapital. Deres formue vokser selvfølgelig meget hurtigere, når de ikke har særlig høj skat. Hvorimod andre almindelige mennesker, der går på arbejde og får en lønindkomst og lever af det, de bliver selvfølgelig hægtet af. Så jeg vil bare nævne det her, at jeg synes, det er et vigtigt tema. Jeg kan godt forstå, at vi i Danmark ikke kan lave en særlig høj kapitalskat, fordi så vil investeringerne jo flytte til andre lande. Så det er bare et eksempel på, at vores skattesystem ikke kan, de problemer, vi har, kan ikke løses alene i Danmark. Vi er nødt til at samarbejde internationalt. Vi skal have nogle reelle løsninger. Og der må det være i dansk interesse for eksempel at få en international kapitalskat, som en økonom, som Piketty selv har foreslået, den franske økonom, som synes, det var et godt forslag, eller en god måde. Hvad siger du? Er du enig med ham? Ja, godt. Godt. Tak skal du have, Jeppe. Vi tager lige et par spørgsmål hernede fra, og for at vi kan nå et par stykker, så må I gerne igen fat i en smule korthed. Vil du præsentere dig og fortælle dit spørgsmål? Ja, Kjeld Haslund, konservativ. Jeg vil lige sige, kapital, som man ejer, der vil jeg lige sige, at vi har betalt en gang skat af de penge, som vi har puttet op i vores huse. Så hvis man vil i gang med hele det der show, det er, hvad så når vi sælger, skal vi så også have penge igen, hvis det er, vi taber på det osv. En anden ting, det er i forhold til regeringen. Jeg kan godt forstå, at I er trætte af det der skattecirkus, der foregår nogle gange. Men jeg vil lige minde jer lidt om, der var en eller anden Goldman Sachs-sag, hvis med noget dom, der blev solgt. Og det var et stort skattecirkus, og det indgik I selv i. Jeg synes bare, det er sådan lidt dobbeltmoralsk en gang imellem, og i forhold til personskatten, så synes jeg, det er lidt dobbeltmoralsk, når man har en partiformand, der gør alt for at undgå at betale skat, lige fra at lease biler til at bruge fradrag, som man ikke må bruge til at ændre på ens tolkning af skatten i København. Kommentar. Giver det anledning til en bemærkning fra nogle af jer? Nej, jeg vil bare sige, i forhold til den diskussion om Goldman Sachs og dommen, det er et eksempel på, at vi skal lave nogle andre regler internationalt. Ikke? Fordi så længe, at der kan laves de skattekonstruktioner, som jo er givetvis helt lovligt, fordi der, at man følger de lov, der nu er, både i landet og internationalt, så vil det foregå. Ikke? Jeg sidder selv i Europaparlamentets særlige udvalg, vi er nedsat efter LuxLeaks-skandalerne. Og vi har haft de 5 største revisionsinstitutter i verden, I kender dem godt, til at komme og snakke med os. Og de, altså alle de 5 største, de er engageret i Goldman Sachs-lignende konstruktioner hele tiden. Og der er min pointe, hvis vi skal det her problem til livs, så skal vi lave nogle internationale regler, der forhindrer, at det kan lade sig gøre, at man overfører en eller anden fortjeneste fra et dong via nogle forskellige kanaler og konstruktioner til et skattely, hvor man betaler 0% i skat. Det skal forhindres,
Og det er derfor, det er så vigtigt, at vi får lavet nogle ordentlige internationale regler i Europa på det her. Og der kan vi gå forrest, og jeg tror, det kan lade sig gøre, faktisk. Godt. Der er også et spørgsmål her. Ja, mit navn er Søren Ture. Jeg er enig i, at der er utrolig mange punktafgifter. Også mange, der ikke umiddelbart giver mening. Jeg kender jo ikke hele rækken af punktafgifter, men det er mit indtryk, at der er afgifter på stort set alt, der kan lægge afgifter på. For eksempel så som dæk, bildæk og på malingbøtter og på alt muligt. Du skyder på, når jeg ser på dig med det tøj, du har på, og dine briller og frisyr og sådan noget, så er du vel marineret i en 8-10 afgifter, ikke? Bare der. Det er et frisk bud, men jeg vil tro det. Måske lidt mere. Jeg synes jo selv, at de afgifter, der forsøger at ligesom regulere vores adfærd, giver mening. For eksempel i forhold til tobakken, og egentlig også til søde sager. Jeg kan ikke forstå, hvorfor 1,5 liter Coca-Cola skal koste 12 kroner nede i min brus på tilbud. Jeg synes jo, det burde være dyrere for at undgå, at folk køber så meget solvand. Men hvorfor ikke prøve at gå ind og kigge på at differentiere momsen, så man ligesom droppede alle de der punktafgifter, og så simpelthen havde forskellige moms afhængig af, hvad for nogle varer vi snakker om. Fjern momsen på de sunde varer, frugt, grønt, økologi osv. Og simpelthen lægge højere moms på de varer, vi gerne vil have, at folk bruger mindre af for eksempel. En provenuneutral omlægning af punktafgifter, så det bliver momsen, der betaler for det. Det var da en fornuftig idé, eller hvad? Hvad siger du, Nadim? Du fik ikke ordet før. Altså sådan, i den bedste af alle verden, så ville det være en god idé. Men i praksis, hvis du skulle have, så skulle du have højere moms på nogle andre ting. Og hvad er det for nogle ting, der skal beskattes med højere moms? Det kan jeg ikke lige få øje på. Hvis jeg endelig skulle vælge, så er det nogle andre skatter, jeg vil gå ind og kigge på. Og det er skat på arbejde og kapitalbeskatningen. Og jeg vil bare lige kort til Jeppe, det bliver bare nødt til at sige, at i Danmark er det jo sådan, at kapitalskatten er, altså den samlede kapitalbeskatning er jo ret høj. Det er jo ikke sådan, at selvom nogen satser ligger hernede, at det er det, man slipper for. Men den samlede kapitalbeskatning er ret høj. Godt. Vi skal lige nå et sidste spørgsmål. Hej, jeg hedder Signe, og jeg arbejder faktisk for Skat, hvor jeg sidder som service designer og prøver at gøre det nemmere for virksomheder at indberette og betale deres skat rigtigt og på en nem måde. Men det vi oplever, når vi skal lave de her brugervenlige løsninger, det er, at lovgivningen godt kan være meget kompliceret stadigvæk at finde ud af. Og hvis man fx skal lave en løsning for fedtafgifter, hvor der er så mange undtagelser, så kan det være rigtig svært at lave noget, som virksomhederne kan forstå. Og så er små erhvervsdrivende nødt til at hyre en revisor, fordi at det er helt umuligt. Ikke? Hvor meget tænker man i at lave brugervenlig lovgivning i forhold til skat? Det var da et utroligt godt spørgsmål. Hvad siger du til den, Nadim? Du hænger på den, fordi du har været skatteordfører, så det er dig, der får den hver eneste gang. Jamen, du har en pointe. Altså, det er jeg enig i, og det, jeg var inde på før, det var, at en af grundene til, at jeg var meget imod fedtskatten, og gerne ville afskaffe den, og så også var meget imod udvidelse af sukkerafgiften. Jamen, udover det, at det hæmmede vores erhvervsliv, og det var dårligt for dem i forhold til ren kroner og øre, så er det også svært for mig at forvalte det her. Der var faktisk en virksomhed, en direktør for en virksomhed, som sagde til mig, Nadim, du gør mig faktisk til lovbryder ved at have den her skat, fordi jeg ved ikke, om jeg lever op til lovgivningen i forhold til forvaltning af den her afgift. Det, jeg gerne vil slå på trummen for, det er, at vi ikke kun kigger på satser, altså i forhold til, om skatten er høj eller lav. Jeg vil gerne, for de fleste skatter, gerne have en ret lempelig beskatning. Men vi skal også se på den måde, som skatter er udformet på, og hvor meget de skader ude der, hvor man reelt arbejder med dem. Så det håber jeg faktisk at få større bevågenhed. Det er det bedste svar. Kort, Christian. Jeg vil bare sige kort, hvor er det dog fantastisk, ikke? Det var det, jeg startede med at sige i starten, at skattesystemet er blevet ekstremt kompliceret. Det er lappeløsning på lappeløsning. Her har vi så en medarbejder i skat, der møder op og siger, vi kan ikke finde ud af det på grund af alle de her komplicerede regler, der er lavet. Det er jo det, vi har behov for at høre. Tak for dit statement.
vi skal til at slutte. Jeg kunne godt tænke mig sådan helt afrundningsvis, kort fra jer alle tre, at svare på. Vi ved nu, at der på den anden side af valget, der kommer der til at ske et eller andet på det her skatteområde. Venstre har sagt, der skal laves en erhvervsbeskatningsreform. Den nuværende regering har nedsat et erhvervsbeskatningsudvalg. Så uanset hvem der vinder, så kommer der til at ske noget her. Vigtigste indsatsområde der, hvad vil det være, Christian, hvis vi starter for dig? Du vil gerne komme til sidst. Så starter vi fra den anden side af. Jeppe, lad os høre dig først. Nå, nej, men altså, jamen jeg synes jo, at ideen om at gøre beskatningen mere enkel, gennemskuelig, klar og brugbar for virksomheder og for myndigheder, nu har vi skat, det er et rigtig godt formål. Det synes jeg, vil jeg gerne, meget gerne støtte, og det håber jeg kommer ud af det. Og som det også bliver sagt, jamen, samtidig med, at man fastholder det samlede proveny, fordi vi skal selvfølgelig have råd til at betale vores velfærdssamfund, så de to ting forhåbentlig kommer til at gå hånd i hånd. Og jeg synes, vi har jo også, ikke bare på skatteområdet, men generelt set i Danmark, har vi den her regering jo kigget på regler og bedre regulering. Og man har lavet et råd, hvor man har både fagbevægelser, erhvervsliv og andre til at sidde og kigge på, og man kan gøre de administrative byrder mindre, uden at man ødelægger et eller andet formål med en regel. Altså for eksempel, at man gør sundheden dårligere, miljøet dårligere. Så jeg synes, det er en god idé at lave de omlægninger. Og jeg tror, hvis vi samarbejder om det, så tror jeg, vi kan komme rigtig langt og skabe nogle mindre administrative byrder, både for virksomheder og for myndigheder. Så det er jeg meget tilhænger af. Det tror jeg, vi har målet med det. Nadim? Jeg skal sige tre ting. Og det første, en lavere marginalskat, både for de højst lønnede, men også for de lavest lønnede. Nummer to, en mere enkel og en sanering af kapitalbeskatningen, helst en mere lempelig kapitalbeskatning. Tre, en mere forudsigelig skattesystem, hvor det skattepolitiske regime bliver mere stabilt, i stedet for den her zigzag-kurs, som det bevæger sig ind i, og som giver virksomhederne faktisk højere omkostninger. Og skattesystemet, både i forhold til satser, og i forhold til den måde, det tager sig ud på, skal bidrage til, at cost of doing business i Danmark bliver lavere. Christian, du får det sidste ord her. Ja, det bliver meget kort. Det er sådan set, som både Jeppe og Nadim også har sagt, det skal være enklere og mere stabilt. Det skal være enklere og mere stabilt. Det bliver de sidste ord. Nu får I en pose her, så kan I jo se, hvad for nogle af de her afgifter, I rent faktisk vil stå ved. I gerne vil sætte tænderne i, og jeg synes også, I andre skal komme op og smage et lille stykke afgiftsslik. Tusind tak til de tre debattører, og tusind tak, fordi I kom.